Fuck. Bomb has been planted. Throw his bomb! Trigger confirm. Hvad siger han? Jeg tror bare, det er ham, der havde AV. Hvem havde AV? Var det en af jer? Nej. Nej, det var en af deres. Han var fucking langsom mand. Jeg skød og dræbte ham, så gik der et halvt sekund eller sådan noget. Så skød han. Så sagde han bare kill confirmed. Nej, jeg synes han sagde hack confirmed eller cheat confirmed. Nå, jeg hørte det som kill confirmed. I don't know. Han var bare langsom mand. Det kan selvfølgelig også være. Grenade out! I'm throwing the black bag. Er der nogen på lang, eller hvad? Jeg er ret sikker, når... Biler af. Grenade! Smoke! Grenade out! Der er en i banen i hvert fald. Wow, han er så... Gået, han er gået ud dernede. I'm throwing the flashbang! Smoke! Sindssygt. Throwing the flashbang! Nej, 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 nej! Er der nogen på lang, eller hvad? Ja. Står han der? Wow. Han står bag boksen, tror jeg. Han er nede. Han hopper ned, eller hvad? Ja. Er der 100 på? Den der granat kom i hvert fald ned fra. Han står lige der. Han er her. Han er over. Fire. Op. Throw his bomb! Smoke! Han står hernede lige under os. Du, der er ikke nogen af os, der er i live. What? Nice.